والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har du nogensinde haft svært ved Ramadan? På vejen mod Nida, her er 10 måder, hvorpå du bedst skal forberede dig til året Ramadan. Da Ramadan er lige rundt om hjørnet, kunne det være en meget god idé at lære om de forskellige ting, der sker under Ramadan, som Qiyamul Layl, Tarawih og Ihtikaf eksempelvis. Strukturer din tid, så du kan bruge den bedst muligt. I stedet for at bruge lange aftener på at se film og sove hele dagen, så sæt fokus. Lad dem bruge Facebook, Snapchat, Twitter osv. Brug i stedet tiden på noget fornuftigt i Ramadan måned, fordi det kommer kun én gang om året, og du ved ikke, om det er, at du lever til næste gang. Prøv at øve jer så meget som muligt med at recitere Qur'an før Ramadan starter. Så bliver det nemmere, når det er, at måneden træder ind. Sæt fokus på at recitere en sura. Lær at bruge nad. Læs tafsir om den. Og brug den i din salat. Og hvis du ikke har lyst til at gøre det alene, så tag en ven. Noget af det bedste ved Ramadan, det er tarawih. Det plejer jo at tage lidt længere tid at bede tarawih end almindelig salat. Så for at træne dig op til det, så start allerede før Ramadan. Har du svært ved at lave salat, så brug tiden før Ramadan til at øve dig på det. Tag et bedetæppe, sæt dig på det, læs noget Qur'an, lav noget dua og prøv at skabe atmosfæren. I år er en rimelig lang, så tænk dig om, når du spiser til iftar og til suhoor. Og lad være med at spise dig midt, når du skal til tarawih. Ellers kan det være, at du sover gennem salat. Brug en masse af din tid på at gøre gode gerninger herop til Ramadan og fortsæt inshallah i Ramadan. Og jeg kan snakke om at hjælpe dine forældre, at bruge miswak, at smile til de muslimske bror. Og inshallah så vil Allah mange doble disse gerninger i Ramadan. Mange folk sætter fokus på de små ting og glemmer nogle gange at sætte fokus på deres intention, deres niyyah. Når vi nu er på vej mod Ramadan, så husk, at det i virkeligheden er vores intention, der gælder. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han ser på vores intention først og fremmest. Så lad os komme ind i Ramadan med en god intention. Vi sidder. Vi skal sidde. Bare. Vi håber, I kan bruge tipsene. Del dem gerne. På vej af Munida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sharan Kareem, come and talk.